års forældelsesfrist på det, og eftersom jeg har haft 18 års fødselsdag her den 7. august, så er der ikke nogen, der kan komme efter mig i dag. Hvad siger kommuner og amter så i Norge til, at du sender dem her ned til narkonerne i Danmark? I dag er det ikke så populært på grund af det staten, og det har været mye snak om narkonerne desværre. Men jeg siger det, at det vigtigste det er at blive rusfri, og hvordan du bliver rusfri, det spiller ingen rolle, hvis de ønsker det selv. Jeg tog ind i Istedgade, da jeg var hernede, og gik rundt blandt narkomaner nede, og tilbød dem, at de kunne komme ned og få hjælp af mig. For dem, som jeg havde vidste, at jeg havde solgt stoffer til, der havde jeg haft tilbudt programmer. En del af dem tog han ned, og en del af dem er blevet stoffer i dag. Så på den måde kan man sige, på den konto har jeg betalt tilbage. Og fra den dag, jeg var færdig med narkonomprogrammet, har jeg kunne bevæge mig i Istedgade blandt de gamle junkier, som jeg har gået rundt sammen med, for at høre, om de vil på narkonom. Jamen altså, vi kan gøre det, som vi gør her i narkonom i Skilling. Det er at lukke 10 nye center op i Danmark, så vil stofproblemet være løst i løbet af et par år. Men altså, det der med at få folk på psykiatrisk behandling, psykologer og metadonbehandling, det hjælper jo ikke noget. Eller invalidepension, det fører jo ikke til stofmisbrug. Det fastholder jo folk i systemet, kan man sige. Det som er, at narkonerne er et godt program, det er det, at de følges op hele dagen. De går på undervisning, de går på skolen eller på undervisningsrommet. De får lære forskellige brev opp etter tiden. De har saunaen, de har treningen. I Norge kan du sige det, at en dag utgangspunkt med behandling i Norge, den består ut av 8 timer å sitte i en krok og snakke rus. Det gjør du ikke her. Her får du omsorg, og du får læring, og du blir rusfri. Hvis en narkoman kommer på programmet i dag, han har lige været ude og lavet et bræk for 280.000 kroner. Hvad gør han så? Jamen altså, dengang havde vi en kontakt i politiet, vi kunne gå til, som ligesom repræsenterer ordensmagten. Fordi det der er i det, det er, at det er jo for, at den pågældende student ligesom kan konfrontere omgivelserne igen. Og det vil sige, ved at konfrontere en, som har relation til politiet eller det offentlige, så selve den proces, det er rent mentalt for personen, så er det ligesom det. Det lyder jo smukt og betagende. Hvordan kan det så være, at narkonerne ikke ekspanderer som ind i helvede, for at sige det mildt? Altså, vi kunne godt tænkt os i Norge og få narkonerne i Norge. Nu er jo der en dame, da, som da vil jobbe med dette greiene, men det kan være vanskelig. Da må du gå med helt egen initiativ, for det at vi har for mange motstandere i Norge mot scientologien og narkonerne, og mange som snakker dritt om det, og det er urettferdig. Med en gang det er noen narkonerne i Norge, så løper jeg til avisene og ser det stikk motsatte, og da blir jeg uglesett, og da får jeg mye dritt at jeg vet ikke hva jeg snakker om eller noe som helst, fordi at jeg støtter utgangspunkt narkonom, men jeg føler at narkonom er en av de bedre stedene som folk har vært i behandling i forhold til veldig mange andre steder i Norge. Her er det resultater. Du kører i et rengøringsselskap, hvor du har tidligere narkomaner, der arbejder for dig. Ja. Kunne man så ikke sige, at du er blevet en rengøringsmafia i stedet for en drugpusher? Nej, det kan man ikke sige, for de får den løn, de skal have. Så det vil jeg ikke sige. Nej, fordi det der er vigtigt, det er jo, at når du kommer ud og har lavet programmet, så har du været ude og gøre op for de skader, du har lavet. Så det er meget rart, at der er et sted, hvor du kan få en chance, at nogen tør tro på dig, selvom du har en fortid som stofmisbruger og kriminel. Så på den måde, så kan man sige, at mit firma kan bruges til at kanalisere folk videre i systemet. Det, jeg opfordrer dem til altid, det er, at hvis de ikke har en uddannelse, så er brug det her som en springbræt, få dig en uddannelse og kom videre til noget af det, som du synes, der er sjovt. Så på den måde kan man sige, det vi gør, det er, at vi giver dem tillid til at turde tro på, at de godt kan gå rundt og lave rengøring rundt omkring. Og alt det siger du selvfølgelig, fordi du er scientolog. Jeg er ikke scientolog, jeg kommer aldrig til at blive der. Og jeg siger, at Ole er min bedste ven. Og jeg har sagt til Ole, det, at du må ikke lure mig til at blive noget. For det første så forstår jeg ikke så veldig mye i, hvad det er for noget. Og det som er vigtigst for mig, det er det, at jeg klarer at sende folk til en behandling og blive rusfri. Da er det kæmpegodt med narkonol. Er det ikke et problem, at du har et rengøringsselskab, når du har kriminelle til at arbejde for dig? Hvad siger dine kunder egentlig til dig? Jamen altså, det der er jo til det, det er, at kunderne behøver jo ikke at vide, at de mennesker har den fortid. De ved jo heller ikke, at jeg har den fortid. Jamen forlanger det ikke en ren straffeattest? Jo, men altså, du får jo også efter nogle år en ren straffeattest. Der er jo ikke noget hensigtsmæssigt i at have været blevet stoffri og ligesom komme på ret køl, og nu skal vi den anden vej, og så skulle i spillet for det. Altså, så hænger det jo ikke sammen. Så er det i princippet ret heldigt, at du ikke har begået mord. Ja, det er det. I alle henseender? Ja. Fordi mord er der jo ikke 10 års forældelsesfrist. Nej, nej. Jeg forventer jo, at jeg kan sætte et stort kryds på landkortet, at narkonerne er her, og narkonerne er en vigtig del af Danmark. Og det er altså et tilbud, som der er overset
for mange. Hvad gør man så, hvis man hvis dagen der er begået mor på narkonomprogrammet? Jamen altså, det må være op til ham selv jo, og ligesom... altså, hvis der er en person, som har begået mor, og han konfronterer og afslører det, jamen, så må man jo så finde ud af, hvordan man så ligesom kringler den, om han er nødt til at gå ind og melde sig selv for det, eller... Jeg kender ikke proceduren i dag. Altså, det er 16 år. Ja, men altså, sådan er det jo. Man bliver jo nødt til at tage ansvar for det lort, man har lavet. Altså, både min mand og jeg har jo taget den ret udvidet og lange uddannelse til at kunne hjælpe de her studenter med lige de øvelser, som jeg beskrev før. Så hvorfor skulle vi ikke hjælpe, når vi kan? Jeg vil sige, at der er altid en vej ud. Altså, hvis man et eller andet sted sidder og har en søn eller datter, eller man sidder og har et misbrug, jamen lige meget hvor uoverskueligt det måtte se ud, jamen, så ved jeg, at det kan lade sig gøre. Hvad er jeres planer? Altså, vores planer er at lave en masse mennesker stoffri. Og det vil sige, at vi skal have lavet en strategi for, eller vi er i gang med at lave en strategi for, hvordan kan vi sørge for, at i stedet for at vi laver, ved jeg ikke, 15-20 mennesker stoffri om året, hvordan kan vi komme op og lave 100 mennesker stoffri om året? Jamen, jeg vil jo gerne invitere dem, som der bliver nysgerrige for, hvad det her er for noget. Jeg vil godt invitere dem herned, så vil jeg være her, så kan vi gå rundt, og så kan de komme ind med alt, hvad de måtte have af spørgsmål. Og vi vil svare på det, og tager vi den derfra. Jeg ønsker dig en fortsat rigtig god fest hernede i Skællingsted. Tak skal du have. Kan vi godt lige få den der dans der? Ej! Jo. Selvom jeg nu nærmer mig de 40 år, og skal ikke tælle for. Jeg sørger bare for, at gramofonen går. Så ligger jeg og rocker i min pude. Hvorfor er det så skønt med rock? For jeg kan gå i rock. Og jeg kan aldrig få nok af den fede rock. Jeg er så skønt med rock, synes du er. Med den fede rock, synes du er. Kan man aldrig få nok af den fede rock? Oh,